Allan Simonsen med rygnummer 7 var sin vanetro slideren, spilopbyggeren på Vejles midtbane. Vejle i de mørkere trøjer angriber fra højre mod venstre. Kontra bold til Ole Møller Nielsen, videre til Julian Barnett, en god chance. Men Lyngby slipper med skrækken. Og mere Vejle. John Laursen. Til Allan Hansen, der er kommet fra Kolding til Vejle, og som voldte Lyngby forsvaret store kvaler i starten. Frispark til Allan Simonsen efter 22 minutter spil. Også lige ved. Men i det 30. minut, Knud Herbert Sørensen. Til den spillende formand, Gert E. Og Münster aflevering til Julian Barnett. Fri og Olsik med et fik stræk. Og Lyngbys debuterende målmand, Per Poulsen, er chanceløs. Per Poulsen kom til Lyngby efter 10 år hos B1903. Så svarede Lyngby igen. Henrik Bo Larsen til Spangsborg, til Michael Schäfer, til Flemming Christensen. Han gør det rigtige, lopper over målmand Alex Nielsen, men også forbi mål. 7 minutter senere, igen anfører Michael Schäfer. Til Flemming Christensen, til Michael Spangsborg, der blander sig i det. Og 1-1, 3 minutter før pausen. Det passede de knap 2.700 tilskuere. Minuttet efter. Michael Spangsborg. Til Michael Schäfer. Og perfekt til Bent Christensen. Uha, et stort tilbud. Efter pausen, samme billede. Underholdende jævnbyrdigt spil, men de farligste chancer til Lyngby. Indkast Michael Schäfer. Lidt boldtrylleri af Michael Christoffersen. Og aflevering til den udækkede Flemming Christensen. 2-1 til Lyngby, 28 minutter ind i anden halvleg. 2 minutter senere. Michael Christoffersen til Spangsborg. Til Flemming Christensen. Og så en ny dejlig fodbolddetalje af Michael Christoffersen her. Men Vejle slap med skrækken. Ib Chaké var kommet med efter pausen i stedet for den unge Henrik Ravn hos Vejle. Her har de ham i aktion. Stoppes i første omgang af Lyngby-forsvaret. Bolden til John Laursen. Frem til Julian Barnett, hovedstadsaflevering til Allan Simonsen. Og et godt forsøg. Allan Simonsen var med i samtlige 90 minutter. Men Lyngby ville ikke give sig. Tom Olsik, Flemming Christensen. Igen til Tom Olsik. Og tilbage til Flemming Christensen. Her kunne han have afgjort den kamp. Indkast, Willis Jeppers, kommet fra AGF. Og en dejlig halvflugt af Allan Simonsen, men Per Poulsen får akkurat bolden ved overliggeren. Og så endelig i kampens sidste halve minut. Michael Spangsborg. Tom Olsik kommer med. Til Michael Schäfer, hovedstød, halvklares i første omgang. Og så lykkes det for Flemming Christensen. 3-1 til Lyngby. Jørgen Wiedemose, du sagde inden kampen, at det var vigtigt at vinde. Vigtigt for at komme i gang i turneringen. Men er det ikke rigtigt, at det er vigtigere for at bevare chancen for international deltagelse i Europapokalturneringen ved at blive i denne turnering? Altså, når først man har prøvet det der at spise med kirsebær med de store, eller hvad det nu er, det hedder, så vil man gerne stadig være med, og vi vil nok synes, vi ligesom manglede noget væsentligt, hvis ikke den mulighed stadigvæk var til stede. Men det er da også meget vigtigt at komme godt i gang, når man har trænet i nogle måneder nu, og kun set frem til den første kamp. Så er det altid en lidt af en dukkert at komme ud af det med et nederlag. Men det ved jeg godt, det skal halvdelen af Danmarks fodboldhold jo kun leve med. Om kun 9 dage skal I møde Vejle igen i første division, og det bliver på Vejles hjemmebane. Det er vel en helt anden kamp, ikke? Det bliver en helt anden kamp. Men det er da en kamp, vi ser frem til. Vi glæder os altid meget til at spille på Vejle stadion. Og jeg vil da også glæde mig, fordi
Jeg synes også, at vi i dag har set, det er to hold, der står vældig godt til hinanden, som kan lave en god fodboldkamp. Men det bliver svært over i Vejle, det er der ikke tvivl om. Men er lige en god ballast med 3-1 i dag? Ja, det er rigtigt. Altså, vi har det, der er meget vigtigt, når man skal ud og spille det. Vi tror på, at det kan lade sig gøre. For du må ikke glemme, Niels, vi vandt ikke en kamp over Vejle sidste år, til trods for, at vi også mødte dem i to semifinalekampe. Så der er jo, var måske ved at danne sig et kompleks, som vi starter med at ryste af os. Det er meget rart.